det er i dag, du vil have noget at vide. Ja. Ja. Jamen, der var lige en masse forberedelser. Så var der lige en masse andet, der lige skulle ordnes. Ja. Skulle du ikke stille kanden herhen, kaffekanden herhen? Tag den cigaret. Ja. Og her. Så rejer vi ikke nogen i. Nej, så har du styr på det hele. Jeg har styr på det hele. Skål. Skål nu. Vi skal lige smage på den her fyr. Nu kan du også smage, den er mild. Ja, den er meget mild. Den er sådan lidt sød i det. Ja. Men det smager faktisk udmærket. Ja. Bare begyndt. Hvornår kom du i lære på TV Opel? Og hvorfor? Lige det... Sip Opels. Hvorfor var det lige Sip Opels? Det var fordi, jeg var med cigar med, da jeg var lige kommet ud af skolen. Fra 7. klasse af. Ja. På Rensårsgade skole. Og så min brors svigerfar, han var ude på CV Opel, og han skaffede mig ind derude. Så var vi lige ude og tale med ham, overmesteren, ved tilbøjderen Beginus Jørgensen, hvornår jeg kunne begynde. Vi skulle begynde som arbejdsdreng først. Så gik jeg fra 1. april til 28. maj. Som arbejdsdreng? Der blev jeg ansat. Nå, det var da hurtigt, var det ikke det? Ja, der blev jeg ansat, jo. Og så var jeg arbejdsdreng til 1. september. Men det var vel lige, det var 51, ikke? Jo, i 1951. Ja. Og så kom jeg i lære den 28. maj 51 og var udlært 1955. Var der mange af dine kammerater derude, eller dem, du gik i skole med, der ville derude også? Ja, jeg kendte et par stykker, jeg går i skole med, men ikke i klasse. Jeg kendte dem hen fra skolegården, sådan, du ved godt. Ja. Var det nogen, du snakkede med, eller? Det kom du vel til, at du kom derude, gjorde du ikke? Nej, for den ene, han holdt op. Den ene, han holdt op, kan jeg huske. Og den anden, ja, jeg snakkede med ham, men det var ikke så meget. Nej. Så lærte du vel nogle nye at kende derude, som du snakkede med? Ja, ja. Ja. Ja, for vi sagde jo i 10 mands bure. Og det var en kønt ballade, som tid, når mesteren er jo væk. Ja, det kunne jeg godt forestille mig, hvis der sidder 10 knejder der. Det var nok 20 drenge, ikke? Ja, ja. Hvor mange bruger var der af 10-mands bruger så? Det var dem, det skulle være der. Det var god. Det var god. Der var mange tomme pladser. Nå, okay. Men det kunne godt være, I sad helt stuende fulde deroppe. Nå, dengang jeg blev ulært. Ja, altså dengang du sad og rullede. Nå, dengang jeg ulært som Svend. Ja, der var vi, så vidt jeg husker, der var vi 130 mand deromkring, 130-35 stykker. Hold op. Og så mesterne, de stod jo inde i burer, som vi kaldte. Det havde de jo kontoret, du ved. Det var sådan et større kontor, du ved. Og det var åbent op for oven. Det var vægen deromkring, eller det var sådan et skillet rum af træ. Ja. Du ved nok, så var åben op for oven. Det var nok sådan et par meter højt, det her. Så stod de derinde og stod, så cigar igennem hver morgen, når vi begyndte. Vi havde det, vi kaldte for en sætkasser. Vi savlede cigaren på, når... Sætkasser? Ja, sætkasser. Ja? Ja. Og dem stavlede vi cigarerne på. Og skrev, hvor mange, så havde vi talsedler. Så skrev vi vores navn og antal, vi havde lavet, og datoen. Ja, så i løbet af en dag, hvor mange I havde fået færdig? Ja, ja, det var fra dag, du ved, når så det var fyraften, så gik vi derind, og så blev de modtaget derinde i bur, og så blev de stillet der på gulvet. Ja. Og så blev de set igennem. Hver morgen, du ved, når alle cigaren, de kom ud på bordet, sådan lidt efter lidt.
Og så blev det lige tjekket igennem for at se. Ja. Ja. Så der kunne ikke være noget slinger i valsen der? Overhovedet ikke. Og du ved, så måtte vi jo ikke bruge for meget tobak eller. Nej. Hverken omblade. Det var da vi lavede viklen selv. Ja. Det er jo hovedbestanddelen af en cigar. Det er jo viklen. Ja. Det er der, hvor indlæget kommer i at blive rullet sammen. Og så i et papir. I sådan et stift papir og en hulramme. Så fik de lov til, der var 25. Der kunne være 25 i sådan en hulramme. Og så når vi laver de her. Ja, der var nogen, de lavede 50, og nogen, de lavede 70, ikke? Så kunne vi jo, eller 75, så kunne vi jo begynde at rulle, du ved, og de skulle lige sætte sig lidt. Så var de jo lettere at rulle, når de var lige sådan et stykke papir. Ja. Og så var de billigere cigaret, lille million der, de vikler der, de blev presset i form, du ved, og de skulle kun overrulles med dæks. Det er det yderste plade. Ja, det er det, du samler hele cigaren i, eller? Ja, du ved nok, det var presset i form. Ja. Så skulle du kun rulle dæks over. Nå, så de var sådan relativt nemme at have med at gøre. Ja. De var vel heller ikke så store, vel? De var den her størrelse. Så sådan en lidt længere end sådan en almindelig cigaret, eller sådan noget? Ah, de var lidt længere. Og så tykkere, selvfølgelig. Mhm. Dem har jeg også prøvet at lave, men dem skulle lave mange af om dagen. Sådan 20 på 10 minutter. Men det kunne man ikke blive med hele dagen. Nej, det kan jeg ikke forstå. Nej. Så knokler man sig på. Ja, det kan man ikke. Men det var det, I fik at vide derude, at man skulle? Nej, det var som noget, vi selv fandt ud af. Du ved, for man skulle lave mange. Man skulle lave en 600 for at have nogenlunde løn. Ja, I var. Så du kan også se, at man skulle skynde sig. Ja, for I var på akkord derude, ikke? Jo, hele en stig. I alle årene? Mhm. Puh. Ja. Så skal man arbejde noget. Og det er ikke godt for folk. Nej, det. Det får dem stress af. Det kan ikke undgås. Nej, det kan det vel ikke, hvis man skal. Og du ved, så havde man det til at hænge over nakken, du ved, og en mand kunne jo godt sidde og komme til at sidde og bruge for mange dæks, ikke? Jo. Og det var jo, du ved nok, det var jo altid en dødssynd for os, og de var så dyre, ikke? Og det kunne gå så galt, mand han blev fyret, hvis han sagde at bruge for meget i lang tid. Det er det sket. Hvordan var en almindelig arbejdsdag derude? Altså, hvornår mødte I ind, og hvad lavede I? Klokken 7 til 10 minutter over 4. Ja. Den gamle arbejdstid. Ja. Og så gik jo sådan slag hver gang arbejdstiden, den blev nedsat. Du ved nok, der havde vi en halv times middag, da vi arbejdede 10 minutter over 4. Men så blev middagspausen, så blev den sat ned til 20 minutter om middagen. Hvordan tog folk det? Jo, det tog de jo godt nok, for så kom de jo noget før hjem. Ja, det er selvfølgelig rigtigt nok. Ja. Og så, da vi kom ned på en lavere arbejdstid, der mødte vi 6:15 om morgenen, du ved nok. Så vidt jeg husker, må da ikke vi var færdige, der var 2:30 om dagen, så den 2:30. Ja, men var det ikke fint nok? Jo. Så kunne man få tid. Altså arbejdstiden, der var upåklagelig, og der var jo ikke noget det her overarbejde. Nej, det var godt nok jo, kan man sige. Så man vidste, man kunne regne med, hvornår man skulle møde, hvornår man kom hjem igen. Ja. Og så arbejdede jeg også om lørdagen. Ja. Ja. De første år, til det blev lørdagsfri, der arbejdede vi fra 7 til 20 minutter i 12. Om lørdagen. Og så det var sådan en kortere dag om lørdagen? Ja. Margarinefabrikken her, og så Opel, det var de første, der fik weekend fri. Var det det? Som man kalder, ikke? Der fri om eftermiddagen. Ja. Og så havde I den ene frokostpause om dagen?
Eller hvad? Eller havde I flere pauser? Vi havde, du ved, vi gik ud hver time og tog en smøg. For det var godt nok lige at komme fra arbejde. Jamen, det er det. Så, du ved nok, så samtidig det gik lidt bedre. Når... Men det var også nogen, der kunne sidde inden hele natten. Det kunne vi andre jo ikke, vel? Nej. Ja, man skal da lige sørge for lige at komme ud og lige komme op og stå lidt. Skål. Skål. Den er dejlig sød, den der. Ja, den er så god. Vi må hellere få en til. Nu tager vi en derude. Nå, det er men, altså, det var da godt nok, at I lige kunne komme ud og ryste benene lidt en gang imellem. Ja, ja. Sådan, ja. Det er sgu smart. Ja. Nå, nu får du besøg. Ja. Hej, hej. Kom indenfor. Goddag. Og du har besøg i dag. Ja, vi er faldet i gro. Nå, jamen det skete også. Okay. Det er godt. Jo, det er den unge mand, han vil spørge mig om, når han studerer på universitetet. Ja. Det er ret meget. Han vil spørge mig om noget fra min arbejdstid. Jamen det er sgu fint. Lidt livshistorie og lidt. Ja. Jeg arbejder med Evas far, også ude på fabrikken. Nå, også derude. Ja. Der kan man bare se. Det er lidt pudsigt. Ja, verden er lille. Det var bare ude på Frederiksstadsvej. Ja. Nå, dengang I rykkede der? Eller? Ja, dengang jeg var spænder. Ja. Ja. Skål. Ja, skål du. Han er kørt på en fin kanal. Har du set den? Nej. Nej? Nej. Nå, jeg er smut igen. Kan du have godt? Ja. Og god fornøjelse. Jo, tak. Så du vil ikke flyve og sjus her i dag. Ej, for sula. Ej, ej. Og ved du hvad, deres største år, det var 1964, der blev solgt 1 milliard cerutter. 1 milliard? Og cigarer, ja. Det virker fuldstændig uhangeligt. Ja, ja. 1 milliard? Ja. Og danskerne der, de har altid været gode til at lave tobaksvarer. Jeg ved ikke, er de gode i forhold til andre lande og sådan noget også? Ja, det er de sgu. Jeg kan huske, det var et stykke tid, der blev solgt prins over i New York. I New York? Ja, cigarettens hjemland. Hvordan gik det med det derovre? Kunne de godt lide prins så? Ja, det kunne de jo nok. Ja, det må de jo kunne siden, at der... Og deres cigarer der, de har også altid været gode. Det vidste jeg slet ikke. At det nåede hele vejen over på den anden side af dammen. Jo jo. Skål. Skål. Det er en god hostesaft, det. Ja, det må man sige. Det er godt sådan, hvis man lige sidder og ryger lidt, så kan man lige... Og kan jeg mærke, så mærker man ikke, man drikker, når man får kaffe til. Nej, det er det. Det går faktisk rigtig godt hånd i hånd. Ja. For får jeg sådan spiritus, og sådan noget af den slags, får jeg så ikke kraftigt, så vil jeg have sodavand til. Ja, det kan jeg godt forstå. Ja. Jeg har aldrig drukket bajer og så snaps sammen. Hvem? Det er kun bajer er der nogen, der gør det? Og så snaps. Ja, når de spiste, de fik smørbrød, så fik de dem altid øl der, så snaps. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Ja. Jeg ved også, det er mit jubilæum, der fik vi 10 halvflasker. Vi var 9 mand. Og det har sgu været kønt syn. Der blev jo sagt, at ikke noget bajer til maden. Det må I vente med tilbage efter. Sodavand. Ja. Ja, jamen, der var de også med på. Så ville de få bajer bagefter. Jeg kan huske, der i 60'erne, der solgte ham Købmand Smedegård. Der var en Købmand Smedegård ude på Røvbandsgade. Ja, der var også flere steder her i byen. De havde Tokajervin. Det var fra Ungarn. Ja. Det var dæle andet godt. Det var den type, ligesom portvin. Det var bare Tokajer. Ja. Som de kaldte. Er der et eller andet, du husker fra dine dage på CV Opels? Altså en eller anden oplevelse eller noget, du husker bedst? Der har været så mange. Og du ved nok, så hver år, så blev vi gennemlyst. Lungeren. Var det sådan noget røntgen? Ja, ja. Ja.
Vi stod foran sådan en skærm, du ved nok. Ja, en gang om året. Ja. Kunne man godt... Nå, jamen, så skulle I se, om I var sunde og raske nok. Ja, ja. Det er jo sådan set, for der var jo sådan mere tuberkulose, end der er i dag. Ja, det kunne jeg godt forestille mig. Ja. Men alle røg jo også dengang, gjorde de ikke? Jo. Ja. Det er i hvert fald meget mere normalt, at man må også ryge mange flere steder, end man må i dag. Du må nærmest ikke ryge nogen steder i dag. Nej, det går over gevind. Ja, det synes jeg også. Ja, det går over gevind. Jamen prøv at lægge mærke til herhjemme. Når man hører morgen-tv, det er så deprimerende at høre. Der er altid problemer, så lige meget hvad det er, så skal lovgives for det, og det og det, og det skal vendes og drejes, du ved, om det der, det er skadeligt, og det, og det, og det. Lad for fanden folk være, som de er. Det der med, de prædiker med cigaretterne, så skal gemmes under disken. Folk, de ved jo godt, du ved, alt overdrevet nydelse, det er skadeligt, ikke? Hvis man drikker for meget, det er heller ikke godt. Og spiser for meget, det er heller ikke godt. Sådan er jo hele vejen gået igennem, ikke? Alt med måde. Ja, nemlig. Nu vil jeg huske dronning Ingrids bedstefar, ham der tynd mand. Han røg 2 pakke cigaretter om dagen, og han blev over 90 år, ikke? Det var det samme med Churchill. Han kunne også godt lide at nyde noget sprit og noget... Ja, noget god hvis, ikke, hvis ikke han havde en glas og fik noget i, så snakkede han ikke. Han løsnede først op, du ved, når han fik noget i glas. Og han havde også altid en cigar i hånden, ja. Ja, og det har han haft lige siden han var 14 år. Og det var en ordentlig dreng, han røg. Jeg foretrækker godt nok en cigar, det er lidt mindre. Hvad er det for, ved du, hvad det var for nogen, han røg? Eller hvad det var for nogle slags cigaret? Det var en ordentlig kanon. Ja, de var vist nok lavet på Jamaica. Nå? Efter hvad jeg har læst. De var 20 cm lange. Det er sådan en, man kan ryge en af. Det er sådan en, man skal have 2 hænder for at holde nærmest. Ja, ja. Men den jo har haft en god smag. Så en cigaret, jo tykkere den er, jo mildere er den i smagen. Jamen, det har du snakket om før. Der er mange, ja, der tror, at når det er sådan en stor... Ja, så tror de... Jamen, det er ikke... Det er fordi, en stor cigar, når den er, som den skal være, den har finere smag end noget mindre. Ja. Dem, det tog ud og købte tobak, og det prøvede røg, og sådan noget hele dagen igennem. Ved du, hvad de fik, når de var færdige? Så fik de mælk. Mælk? Ja, mælk. Det dæmper røgene. Nå ja. Skal vi tage den sidste? Ja, skal jeg lige hente den nu. Kom ind! Goddag, Tove. Goddag. Var Tove her ikke også sidste gang, du var her? Jo, det er næsten lige før, tror jeg. Ja. Det vil jeg aftales. Ja, ja. Det er godt, Tove. Kom ind og sæt dig ned. Men jeg tror egentlig heller ikke, der var så mange spørgsmål mere. Jeg tænker, jeg skal hjem, og så... Klip i det. Når man har et hjem, så skulle det ikke over. Så skulle det ikke overrende. Når man har et godt hjem, som nogen. Ja, der er godt nok, der har været besøg i dag, hva'? Ja. Du kan godt tænde den lampe der. Sådan.